Er der noget, du tænker på for tiden? Nej, hvad så, Sarah? Jeg spiller bare lidt. Det er så fuldt. Jeg har ikke prøvet det der. Der er signal på udgården, ikke? Jeg ved det ikke. Skål for den mest perfekte familie i verden. Jeg synes, det er meget mærkeligt at være isoleret på den her måde. Vi er på ferie! Hvad fanden laver du? Du skal ikke blande dig i mit liv! Jeg er ikke dit lille barn mere! Ej, okay, det er virkelig mærkeligt. Så en video på nettet, som folk var lidt op at køre over. Hvor mange havde set den? Hvor mange havde set den? Sarah, det er kun en video. Jeg skammer sig over mig selv, far. Du ser det ikke engang.